Mit første weekendkursus i emotionel intelligens var ret vild, fordi det weekendkurset kan, det er, at du på en weekend bliver gjort opmærksom på alle mulige mønstre, du har. Det er sådan ret vildt i virkeligheden, at lige pludselig få den bevidstgørelse. Der var masser af ting, jeg egentlig ikke havde tænkt over, som jeg måske bare gør, og lige pludselig opdage, at hey, det her det er nogle ting, der egentlig godt kan spænde ben for mig. Den største aha-oplevelse på weekendkurset, det var, hvor meget opmærksom jeg er på andre mennesker. Hvor meget jeg egentlig hele tiden var ude at læse rummet, og hele tiden skulle sørge for, at alle har det godt. Så jeg blev sådan ret overbevist om den der sådan overansvarlighed. Jeg blev også bevidst om, hvor meget lommepsykolog jeg egentlig var. At jeg så ligesom syntes, at jeg vidste, hvad der foregik i de andre klienter. Det skulle jeg jo så hjælpe dem med, at de ikke skulle føle. Jeg vil anbefale andre mennesker at tage på weekendkurset i følelsesmæssig intelligens, fordi det er sådan en ret effektiv måde at få sådan en 360-graders evaluering af dig selv, eller en bevidstgørelse om alle de der små ting, du gør i hverdagen, som du måske ikke sådan er bevidst om, men som du lige pludselig er bevidst om, at det skaber problemer for mig. Og det kan man ret effektivt på sådan en weekend.